Dag 2. Klokken er 6. Og jeg skal pisse. Jeg skal op og se, om jeg kan finde min powerbank. Fordi at den lånte de der drengrøvne, de lånte den til deres højtaler. Så jeg skal lige op og se, om den ikke bare er helt suget sammen. Så den ikke har noget strøm, og så om jeg overhovedet kan finde den. Og jeg må finde, kommer herned senere, når de er vågne og lige få den. Jeg har heldigvis, der hvor jeg arbejder, der er heldigvis strøm, så der bliver ikke noget problem at få ladt min telefon op. Så det er fint nok. Så jeg går bare ned og henter den efter, jeg er fået fri. Jeg kunne seriøst godt bruge en slåsejs lige nu. Fuck, hvor kunne jeg godt det. Sådan en rigtig kold slåsejs. Fuck, mand. Nu skal premiere kraftedme ikke til at drille, når jeg fucking sidder i Roskilde. Og skal... Fuck, man. Jeg må prøve... Ja, jeg ved det ikke. Jeg må prøve... Det er nok det mest idylliske sted, jeg har siddet og redigeret. Selvom det ikke er særlig idyllisk, der er bygget ting og alt muligt. Men der er fuglekvider og sådan noget. Det er rigtig hyggeligt. Og der er en lille time til... Jo, cirka en time til, at... tre kvarter til, at jeg skal møde. Jeg tænkte lige, at jeg lige kan få en lille skraver her. Det kunne være meget rart. Sådan der. Kan I så godt da? Nå, jeg vil lige pakke kameraet ned og så få arbejdet, så ses vi jo, når der er frokostpause, regner jeg med. Så er det frokosttid. Så mødte jeg lige ham her. Godmorgen derude. Hvad er det, du skal her? Jeg skal bare gå ud og filme video her. Jeg laver kampagne for Sundhedsstyrelsen. Nå. Rigtig fin på den, ja. Og du har din egen kamera, mand. Ja, det selvfølgelig. Nå, det bliver lidt finere, det. Nej, gør det ikke. Det er skide godt. Tak for det. Ja, kan du ikke sige det i mikrofonen? Tak for det. Lidt, tak. Skal vi ikke holde i hånd? Jeg smutter ned og finder noget af. Det gør den. Tak for i dag. Hej. Hej. Nå, nu skal jeg have noget af. Skibøkker til dig. Værsgo. Jeg har for første gang i mit liv brugt en boremaskine, har jeg brugt før, men sådan en, hvad det han kaldte det, en kaninpik, eller hvad det hed, sådan en savagtig ud, sådan sav. Jeg kan ikke snakke lige nu, men det har jeg brugt i dag, så det er rigtig meget stolt af mig selv. Jeg har sad og hamret og det hele. Så nu er der lige 20 minutter til, vi skal i gang igen, så jeg tænkte lige at ligge her på sofaen. Det er fandme dejligt. Lige ligge og slappe af i den. Det er fandme dejligt at ligge i den, når man har ligget på en fucking mand. Luftmadras, hvor er en luftnok ude. Ja, så nu vil jeg lige lægge her ny min Tola. Så er vi færdige for i dag igen. Nu vil jeg lige komme ned i min eller ned i skidet til de andre der sov her til morges, og ned hen min powerbank. Men ellers så skal jeg ned til min der hvor jeg er på det der frivillige der, lige ned og hente nogle ting og sådan noget, lige have noget. Jeg skal lige bade, lige have noget nyt tøj på og sådan noget, fordi så her senere ved 8-tiden, der holder de sådan noget medarbejderfest derinde, hvor vi sidder og sådan noget, så det er Anders og Jan og sådan noget, der har stået for det, så det er noget, jeg nok skal komme til, så der er nogen, i hvert fald, bare nogen sjove mennesker. Men det er det, jeg skal nu, i hvert fald op hen med powerbanker i bad. Jubi! Ja. Ja, men der er altså ikke mere juice på. Okay. Bro, vi havde tænkt os at være utrolig god stil, og så havde vi været op og få den opladet. Altså, I var brugt det, eller hvad? Så vi kunne se at bruge det. Hvor er det der sort kabel til det? Seriøst, vil du? Ja, jeg er gået i stykker. Det tager du tykker. Er du gået i stykker? Ja, jeg skylder dig en nyt ind. Thank you.
skal jeg lige have det her at spise, pommes frites, og så skal jeg ned og i bad. Hoho. Jeg har gjort tingene klar, og skal egentlig bare op i bad. Ligger lige og får noget mobil, noget strøm i min mobil, og ja, så gør jeg, at jeg gør ikke den fejl at ligge mig ned og slappe af, fordi så falder jeg i søvn og vågner først kl. 12 igen. Det giver jeg ikke, men jeg skal ikke på arbejde i morgen, så ja. Nu skal vi se, hvordan, hvor vild den der frivillige fest-agtige tingest høje løg der, som Anders og Jan, de har sat på benene, det foregår, men må vi se. Jeg vil i hvert fald hoppe i bad. Efterlader lige jer her, mens jeg går i bad. Jeg tænker, at folk tænker lidt mærkeligt, hvis jeg går ind med et kamera i badet. Så ja, jeg hopper lige ind i bad. Så kommer jeg tilbage igen, det lover jeg. Jeg lover det. Så er vi i bad. Lad os tage over til Jan og dem. Jan og Anders og de andre der. Jeg prøver at filme lidt med det her objektiv. Det er sådan en gammel lidt, så der er nok rigtig meget fedt og snavs på. Men jeg tænkte, det kunne være meget sjovt at prøve at filme nogle stemningsbilleder med det. Så ja. Men jeg vil i hvert fald smutte derover nu, og så lad os se, om det bliver fedt. Må da hoppe på! Inden at vi bare skal drikke os fuldstændig ned i. I Heine. Ah. Bare lige at have en lille ski. En lille skibøger. Smoking Man, giver lige en kæmpe hånd, endnu en kæmpe hånd til Smoking Man. Det var aftens første vidunderlige indslag. Vi har selvfølgelig flere. Blandt andet kommer der en fuldstændig rasende, vanvittig old school retro DJ her om meget få minutter. Så det skal I, glæde jer til. Nu er klokken 1, og jeg går videre. Jeg skal pisse af helvedes til jer. Jeg skal nok have gjort det andet. Men jeg prøver at gå videre og lige se, hvad der sker. Om der sker noget nede ved de andre eller noget. Fordi der var intet galt derinde. Det var en rigtig god fest. Og det var lidt anti. Der var ikke nogen. Enten er de gået kolde, eller så er de bare gået ude, og så er de ikke her udenfor. Sjov nok. Nu vil jeg gå op og få et eller andet æde i hvert fald, for hold kæft, hvor jeg er sulten, mand. Du har nogle guacamole med fra en tirsdag? Fuck, det er stærkt, mand. Sjovt med det her mad her på Roskilde, det er lige meget, hvor lækker man den synes, det er. Så det er altid lavet af nogen, der har været mega stiv dagen inden. Og nok har knækket sig, og bare står med tømmermænd. Ja,
så skal man lige huske at tænke på diarrhea alert. Jeg går i seng nu. Klokken den er, jeg ved ikke, lidt over et. Han så, jeg ved ikke. Jeg går i hvert fald i seng nu, og jeg er fucking smadret. Jeg var oppe siden klokken fucking 6, mand. Rigtig gider at arbejde, og det pisse der, men yes, vi ses i morgen, ikke? Godnat, drengerøve.